Programmet præsenteres i samarbejde med Hankook Competition Tires, Dauf og Pedesmykker, Arion Racing Scandinavia og hornsletshop.dk. Velkommen til FDM Jyllandsringen her, hvor der skal afvikles Nordisk Antirust finalen 2025. Og i dette program, der skal vi se Seven og Arion Racing. Her ser vi et par af syverracerne, som skal ilde her på FDM Jyllandsringen. Her ser vi Arion-racerne, som er legnet flot op her med de mere bløde designkurver på bilerne. Mikkel, vicefinalen her for Seven Racing på Jyllandsringen. Sæt lige ord på det for dit vedkommende. Jamen, det er jo en vanvittig situation, vi står i lige nu. Altså, vi har jo et mesterskab, hvor der ligger 2 op foran med 1 point imellem, og jeg ligger nede med en del 3. plads. Og vi har regnet ud, hvis jeg får 4 sejre de sidste 4 løb, så er jeg med i mesterskabet igen. Og nu har jeg sat pole. Så nu er alle muligheder for, at nu er vi i gang med det der teoretiske skakspil med pointene, ikke? Og vi sætter pole i går med en okay maven. Kommer ind med en bil, vi finder ud af, bagtøjet er flækket, en stræbearm er faldet af, et hjul forhjul der er ved at falde af. Så vi er sådan helt, what? Nu har vi lavet alle de ting, nu er vi bange for, at den ikke kan køre hurtigt mere. Jamen, du kan godt køre hurtigt, det har du bevist gentagne gange. Opsummer lige sæsonen her for dig i Seven Racing. Jamen det starter jo rigtig, rigtig godt ud med en bil, der kører hamrende godt, og så springer der en motor i luften, og så ryger jeg jo langt tilbage, og lige pludselig får problemer igen, tekniske problemer. Så kører vi på Djursland igen med en bil, der begynder at køre godt, og vi begynder at komme op og kæmpe foran, altså de får til positioner. Så sætter den ud elektrisk, hvor det er bare sådan, ej, hvad sker der her? Så er lige, som du selv sagde, en kontrol alt delete i bilen, så kører vi igen, ikke? Og så afsted, men man mister de der placeringer, og det er de der vitale point, vi har oppe foran. Men det var sådan lidt, ikke? Men nu er vi der. Der er ikke nogen, der er lukket endnu. Ingenting. Altså top 4, der er ingen, der er afgjort nu. Så vi glæder os. Nu er der ikke mange minutter til, at I skal ud og trykke den af og få alt det her til at eksplodere. Hvad er følelsen inde i din krop lige i øjeblikket? Men jeg er meget, meget spændt, fordi det her det er jo en pole, jeg har kørt mig til, og lige pludselig så er det bare den der med, jamen det er jo nærmest alt eller intet. Den her start, den afgør jo nærmest resten af min sæson, om det går den vej eller den vej. Alfred, finalen her på Jyllandsringen, solen den skinner, og hvilke forventninger har du forud for det her? Jamen, vi havde en super uheldig tidstræning, men jeg ser frem til heat 1, fordi jeg satser på, at vi kan køre nogle positioner hjem. Starter 10'er i dag, efter uheldig træning, hvor jeg faktisk er i væggen nede for den langsiden med et lille bremsesvigt. Så det kan kun gå fremad herfra. Jeg glæder mig helt vildt meget til at vise, hvad jeg kan. Solen skinner som sagt lige før, og vejrkonditionerne for motorsport er jo rigtig, rigtig gode. Har det en betydning for dig, eller vil du måske gerne have haft lidt regnvejr? Jeg har altid haft hurtigt regnvejr, i hvert fald i go-kart, da jeg kom op derfra. Og egentlig også på Djursland, da det var lidt fugtigt, gjorde jeg det også rigtig fornuftigt. Men jeg er glad for, at solen skinner, fordi jeg har kun det ene sæt dæk med, så det skal helst holde tørt. Og sæsonen, hvis man lige skal opsummere den ganske kort for dig? Det har været en rutsjebanetur. Der har været nogle mega fede øjeblikke og nogle ikke så fede øjeblikke. Altså, jeg lavede min første heat-sejr i København foran næsten 40.000 tilskuere. Det var en fantastisk oplevelse. Og så heat 2 sætter den så i hegnet. Allerede i anden sving på første omgang. Og vi har haft rigtig mange problemer med bilen. Jeg har smeltet en motor på Padborg, og så er det gået godt på Djursland, og så er der været problemer. Så det er total rutsjebanetur. Jeg er mega glad for, at jeg er kommet ind i 7-klassen, for det er en fantastisk klasse og mega godt sammenhold. Og når jeg har haft de her problemer, så har folk været klar til at hjælpe. Så det er overall så en god sæson, det synes jeg. Jeg er jo startet sidste år her og gik ud med en anden plads 1,8 sekunder efter nummer 1. Jeg har sat mig for, at jeg vil prøve at køre race og går altid efter at vinde. Så i år der er jeg jo glad for, at jeg ligger 1 point foran nummer 2. Det er jo ikke meget, men det er jo vores pointsystem. Vi kan trække 3 heat ud, så der er 10 tællende. Og på den måde så kommer mine point jo lige så stille ned, fordi jeg har kun lavet podiepladser næsten med undtagelse af det der shit show på Djursland. Så det er meget spændende. Jeg havde problemer med mit venstre forhjul under tidstræning, så jeg kunne ikke sætte en helt ordentlig tid, så jeg ligger 1,2 sekunder efter Holger, men vi fandt fejlen, og bilen er blevet trimmet, så den er klar.
Her forud for jeres første heat her i dag, hvad er det for nogle forventninger, du har? Men altså, først og fremmest så er jeg jo nybegynder den anden sæson, ikke? Så jeg er jo ret glad for, at det tør være. Jeg har jo ikke fordelen at have mange timer i bilen, så det er en fordel for mig. Og jeg synes, jeg har gjort, hvad jeg kunne. Jeg er på den 3. motor i år. Jeg lægger det i, der skal til for at kunne vinde, og jeg giver den alt, hvad jeg har, når jeg kommer derud. Så. Og dit valg på netop den her serie, hvad er det, der gør det? Jamen altså, jeg sad jo og kiggede rundt, da jeg havde ideen om, at jeg skulle køre race efter mit store forbillede, min onkel Kai i USA, der har kørt formelbil hele livet. Og så skulle det jo være noget, jeg kunne med min økonomi. Og når man kigger på 7'erne, så kræver det jo, at man kan en hel del mekanikarbejde. Jeg er godt nok udlært mekaniker, men det er jo mange år siden. Så jeg kan godt skrue lidt. Og bilen er jo væsentligt billigere end en Radical for eksempel, som var min favorit måske, men det kører så ikke så meget i Danmark, så var der jo den her, og 7'erne i vel mellem, og så stod det simpelthen på ejeren. Jeg synes også, at det er en flot bil, og den kører sindssygt godt. Så det er en rigtig racebil jo. Claus, du er på vej ud og skal køre første heat her i dag til finalen på Jyllandsringen. Hvad har du lige af forventninger her, mens du går og nyder solens stråler? Jeg er helt rookie i det her, så jeg skal bare ud og have det hyggeligt. Altså, mit største mål er at blive på det sorte. Og så have det sjovt og ud og køre stærkt. Så det er jo fedt vejr, altså. Hvad er det for et valg, eller hvilket valg? Jeg prøver at omformulere det her, jeg vil sige. Jeg siger, hvorfor har du lavet valget at køre i netop sådan en bil her? Det blev lukket lidt ind. Loke er min kammerat, og han kørte i klassen, og så var det var en mulighed, der lige pludselig var der. Så jeg har været tilskuer herude i 30 år. Det er første gang, jeg sidder sådan rigtig i en racerbil og selv prøver det, så det er bare skide sjovt. Det er en oplevelse altid at køre racerbil for de fleste, og nu skal I ud og trykke den af her lige om lidt. Er der nerver på? Egentlig ikke. Jeg tror, det er mere for dem i spidsen og dem, der skal køre om nogle point. Selvfølgelig lidt sommerfugle, men det forsvinder lige så snart, at hjelmen den kommer på. Ja, og så er vi altså ved at gøre klar her til Heat 1, hvor vi får et fantastisk billede ud over gritten. Og nu er det blevet tid til, at jeg skal byde velkommen til min medkommentator Mikkel Andreasen. Velkommen til. Mange tak. Og ja, her går starten altså, og der sker absolut lige det, der ikke måtte ske for Mikkel på pole position. Han måtte ikke ståle. Han skulle altså være med op i fronten her, hvor vi går ned i sving 1. Og Mikkel, hvem er vi har først ude her? God start fra Carsten Lauritsen her. Han kommer godt ud af hullet. Mikkel holder helt stille deroppe, så godt kommet udenom, vil jeg sige. Ja, altså der var det nerver, tror du, der skete for Mikkel på startstregen? Ja, det tror jeg. Det tror du simpelthen, og nu er vi i hvert fald lige ombord her med Mikkel Holt, som har en stor opgave foran sig og får kørt ud igennem, og så vælter de rundt herude i fronten. Jeg vil se, at Holger Vix, han spænder af der, men Mikkel kommer godt med igen her. Ja, det må man sige, han gør, og allerede er han ved at lægge tryk på start nummer 160. Det er Preben Jacobsen, der lige er kommet ind imellem her. Og der får vi altså afkørselen her også inden fra onboard-kameraet. Ja, han kommer simpelthen for hurtigt på gassen og ud og svinger på de kolde dæk lige efter starten her. Ja, og lad os lige lynhurtigt, mens vi ser bilen på vej ind igen her. Man kan også se overstyringen kommer lige snart, han går på gassen her. Ja, han er nok stadig lidt græs på dækken der, så han kommer igen lidt for hurtigt på. Han er godt reddet. Men Carsten Lauritsen ude i front, og Mikkel på en opgave. Ja, det må man sige. Mikkel han har fået lidt svær opgave, end han nok regner med, inden han kørte ud til heatet. Men han synes, han laver en fin overhandling på Lars Henriksen her. Prøver at komme op igennem feltet igen. Ja, for altså placeret sig helt rigtigt. Man må sige, at han kan godt køre bil, Mikkel. Ja, det må man sige. Altså, når tingene fungerer, så kører han rigtig stærkt. Ja, så er vi lige en powerslide for Carsten her. Altså, men det er jo første omgang, vi er ude på her, og de kolde dæk, de gør ikke noget godt for nogen. Nej, altså de dæk, de kører på i år, er et hard compound fra Hancock, og de er lidt slidey på den første omgang her. Ser vi lige inden fra Mikkel her, og hvad der foregår foran her, og så får vi lige et forsøg på en udbremsen her. Ja, vi får Nikolaj Hansen ind omkring Chris Juhl Jørgensen, og en rigtig fin nedbremsning der. Og imens der er Mikkel ved at udbremse på start nummer 108, det er Alfred Særkel, som vi også lige fik hørt fra tidligere. Ja, altså det ser ud til Mikkel, han er en mand på en mission. Han gør, hvad han kan for at komme frem af. Så han overholder også Martin Buch der. Og vi ved, at Martin Buch faktisk er en hurtig chauffør, så han er virkelig oppe som Mikkel. Han plejer at være en af de hurtige drenge, så det er mærkeligt at se, at han bliver overholdt der, men det kan komme tilbage igen. Ja, og alt imens vi er, skal vi lige se, hvor vi er på vej hen her ind på det nye stykke på FDM Jyllandsringen. Et spændende stykke, hvor at man også kan sætte nogle overhandlinger ind, og vi ser herude
ud af, jeg har lyst til at sige forruden, men fra Mikkel Holts onboard-kamera her, at han er altså på jagt efter den næste i rækken her. Ja, det ser ud til, at han er ved at indhente Preben Jacobsen deroppe. Så han kører stærkt, Mikkel, ser det ud til. Ja. Og Nikolaj, han er ved at engagere Carsten Lauritsen ude i front. Ja, han har også god fart i Yamaha-motoren i dag, Nikolaj, så det ser godt ud for ham også. Lad os se, hvad han kan i løbet af, og man kan tage den ned ad langsomt. Ja, og så der bliver altså lagt rigtig pres på, men fartoverskud, det er der altså for Nikolaj. Og start nummer 130, som vi omtaler her, han er altså forbi allerede her, Nikolaj Hansson, inde i venstrekurven efter sving 1 her, hvor vi går ud i knækket frem mod hesteskoen. Det hedder Audi-kurven for dem, der er velkendt på FDM Jyllandsringen. Ja, god overhaling, som Nikolaj får sat den der. Men Carsten er der igen med presset lige med det samme. Ja, det må sige, at her ser linjen for Carsten så en del bedre ud, må man sige, fordi han er jo nødsat til at gå ind og forsvare her Nikolaj Hansson. Og igen, Carsten, han kan egentlig lige vælge lidt, hvad linje han gerne vil have for at få det mest maksimale træk herinde på det nye stykke på FDM Jyllandsringen. Men dog har han stadigvæk start nummer 100, Chris Juhl Jørgensen, som lægger tryk på. Ja, Chris lægger godt tryk på Carsten der. Carsten lægger fint tryk på Nikolaj. Det er en fin kamp, de har deroppe foran. Men Mikkel, han er kommet godt tilbage her og kommet ind i kampen igen. Ja, bogstaveligt talt. Og det der, det er et godt sted at overhale. Den er flot sat ind, den der. Altså, virkelig stærkt kørt det der, må man sige, af Mikkel Holt. Stor powerslide fra Nikolaj Hansson der. Og godt reddet og godt holdt. Men rigtig fin overhaling fra Mikkel også før, ja. Og der igen, så den vil stadigvæk bevæge sig. Mikkel, du kender rigtig godt til det her Seven og Iron Racing. Mikkel, prøv lige, vi er ude på anden omgang her. Burde der ikke være varme i dækken nu? Ej, der går de der 3-4 omgange, før der kommer rigtig varme i de dæk her. Det er et hårdt compound, som tager lidt tid at få varme i. Specielt på en lidt kølig dag, som vi har på Jyllandsringen. Men det skal nok komme nu her. Nu kan du se, at de begynder at køre stærkere derude. Så. Ja, og selvfølgelig også lidt med dæktryk. Nu skal du ikke afsløre nogle deciderede tricks her, men det er jo nogen, der får justeret dæktrykket helt rigtigt, så det hæver lige den der lille smule sådan, at... Ja, det er klart, det er jo altid et valg, inden sådan hit går i gang om. Skal man starte på et højere dæktryk for at være med fra start af, eller skal man starte på et lavt dæktryk for at komme sidst i løbet? Det er jo det valg, man skal tage, inden man kører ud. Det omhandler jo helt essentielt og helt specifikt, at man har ret styr på den pace, man går ud med. Ja, lige præcis. Altså det er, altså hvis du vil være angribende fra start, så skal du gå med lidt højere dæktryk, så du ligesom har dækken inde i vinduet. Men nu lægger jeg faktisk lige mærke til noget her, hvor vi er inde igen hos Mikkel Holk her på hans onboard-kamera. Bilen kan også understyre. Altså, den kan både understyre, og den har også en tendens til at overstyre nu. Ja. Igen, nu taler vi varme dækken, fordi når bagdækken begynder at komme med, så kan den godt begynde at skubbe lidt på overforhjulene. Ja, det er klart, at de får lidt hurtigere bare ved bagdækken, fordi de ligesom har bagstrækket, og de har en tendens til at overstyre på poweren. Mm. Så derfor vil de være svære at få varme i. Og Chris, han er ved at sætte en overhandling op på Carsten Lauritsen her. Ja, jeg kan se, at han går altså lige ud og laver racerfinten, den her med at få dem til at overbremse, hvis man kan få dem til det, fordi de sidder og kigger ned i spejlen og så mister bremsepunktet. Ja, rigtig fint forsøg. Han lægger fint pres på Chris. Han ligger helt op ved Carsten, så... Men Nikolaj har fået et fint hul op, ser det ud til. Ja, det har han. Han har lige fået nogle meters penge her, mens vi er med oppe i hesteskoen. Og igen her, så går vi ned ad powerslide der for Carsten Lauritsen her, men den her nedbremsning, det er en af de vigtige også på FDM Jyllandsringen, fordi det går faktisk mere ned ad bakken, end man lige tror. Ja, det er en svær nedbremsning, den der, og den er meget vigtig for stykket ud til den nye sektion derude. Og så Mikkel, han har næsten lukket hullet nu, han har rigtig god fart i bilen. Ja, og for den meget interesserede seer, så kan man se, at de sidder med paddleshift, i hvert fald inde hos Mikkel. Paddleshift på rettet her, og det er simpelthen bare i højre side opad og venstre side nedad. Ja, man kan sige, Mikkel kører faktisk med et luftstyret paddleshift, som han selv har konstrueret, og det fungerer rigtig fint for ham. Ja. Og så har vi Chris, han kører med almindelige stangtræk ind i midten. Og her igen, ude på endnu en omgang her, og nu begynder Mikkel altså at være oppe ved Chris. Ja, han vælger at tage næsten, har jeg lyst til at sige, heltelinjen. Men han vælger ikke at ofre sin linje. Han vil gerne have udgangshastigheden. Have trækket ud af svinget. Ja, jeg tror egentlig, han lægger sig ud for at vise, at han er der. Ja. Så der går efter den der. Han er ikke helt klar endnu. Skal lidt tættere på, for sådan en der, den lykkes. Men han lægger pres på i hvert fald, Mikkel. Han gør, hvad han kan for at komme op på podiet. Og for seeren, der ikke er helt med i Seven Iron Racing, hvad motor ligger det sådan en som Mikkel her? Mikkel, han kører med en Yamaha 1-motor, som 1000 kubik, som du kan se på en motorcykel. Sekventiel gearkasse? Sekventiel gearkasse. Fuldstændig som på motorcyklen? Ja, fuldstændig. Den er taget direkte ud af motorcyklen, lagt de her. Og så har man selv lavet en motorstyring, der får
for at få det bedste ud af den, så det passer til en bil, kan man sige. Sådan. Og så er der i hvert fald, det var ikke motoren det der, det var en overbremsning på baghjulen, så det ud som om. Ja, stor bremsefejl for Nikolaj Hansson, det gør at Karsten, han kommer helt op i smækken af ham. Det gør han. Han kan simpelthen se bagakslen rotere. Fuldstændig. Så lad os se, hvem der får det bedste træk herinde på langsiden, fordi det nu er det meterne ned for inden, de kan blive altafgørende. Og hvis man vælger lige at være lidt kølig, inden man offer linjen, så er det godt lige at få trækket nu. Ja, der begynder han at sætte den ind, og så er døren altså forsøgt lukket fra Nikolaj, men det er altså Carsten Lauritsen, der får den sat rigtig flot ind. Rigtig flot overhaling af Carsten, og fin respekt for Nikolaj, vil jeg sige. Det er det jo bestemt, så absolut. Her på vej i venstre kurven, her på vej op i hesteskoen, kan jeg lige se. Ja, og nu kommer Chris, han ligger også op til, han vil gerne forbi Nikolaj også. Det ser ud som Nikolaj, han har tabt en lille smule pace, han skal lige finde rytmen igen efter hans bremsefejl. Ja, og igen der kan man se, Chris kunne godt gå længere ind på venstre side, men han vil egentlig ofre sit næste sving, fordi den kombination, som vi var inde på før, den er ret vigtig her på vej ud på det nye stykke på FM Julenring. Han er super vigtig for at få poweren med ud igennem til det nye stykke. Ja, fordi her, hvor vi er nu, hvis man sådan lidt kan følge med, det er faktisk en ret hurtig sektion på banen. Det går faktisk relativt stærkt her, og det vil være ærgerligt, at man har tabt alt den fart, man kan bygge med ind i den sektion her. Ja, det her, undskyld. Ja, er fuldstændig rigtigt. Det er en meget hurtig sektion. Og det er her, vi skal holde farten med op. Stor pauselight fra Mikkel der. Ja, den gav på det. Ja, det ser det ud til, ja. det var som om det var timet det der, men altså fedt skud her, vi får her bagud på vej ned ad langsiden. Og lad os så se, om det er nu, at der skal holdes på. Han går stadigvæk højere om her, Mikkel. Må jeg ærligt sige, det kan jeg ikke helt forstå. Selvfølgelig fordi, at han har ikke nogen bagved, så han behøver ikke gå ind og tage den snævre linje, men han kunne godt have lagt presset på indvendig side. Han kunne godt have lagt presset for at se, om han kunne smutte indenom, men han forsøger igen lige at vise sig over for Chris og sige, at jeg er altså stadigvæk, så du skal ikke slappe af nu. Men igen, nu har vi Carsten, Nikolaj, Chris og Mikkel her, men det interessante er jo at se, at man har jo set i Formel 1, man har set de andre sportsgrene fra Asfalt Motorsport, det er, Mikkel ligger inde i en helt fantastisk position. En mindste fejl op foran, han kan vinde 2 placeringer. Ja, Mikkel han ligger i en fin position her, så hvis han afventer lidt, kan han hurtigt få 2 positioner, som du siger. Der skal ikke meget fejl til, før der er 2 biler, han hurtigt smutter forbi der. Ja, og det behøver ikke engang være, fordi de kører af. Det kan faktisk, fordi de ligger jo og presser hinanden nu, hvilket hvis Mikkel egentlig kan have overskud til at holde luften, se nu kommer bremserøgen, der bliver overbremset, der bliver satset, fordi de ved godt, der er så meget tryk på. Og givetvis også, fordi de ved, at Mikkel er en hurtig chauffør. Ja, fuldstændig. Altså Mikkel, de ved godt, at Mikkel han ligger dernede, og Chris ved også godt, at han skal gøre, hvad han kan for at komme forbi Nikolaj, fordi at komme forbi Nikolaj er ikke en nem opgave. Så derfor så går Chris jo, hvad han kan. Nu prøver Nikolaj. Han vil gerne se ham gå på den side. Ja. Og det ser ud til, at det lykkes at komme indenom den her gang. Ja, og nu skal han så holde den, for nu kommer kontrastyring, kan vi se, og for dem, der er lidt nye på kanalen, kontrastyring, han styrer simpelthen mod højre, når han skal til venstre. Ja, fuldstændig. Så det vil sige, at bagenden vil gerne foran fronten. Den er ikke helt færdig nu prøver Chris at komme indenom her. Ja, der skal Mikkel så holde den og køre ret meget lige ud lige nu, fordi der kan han holde bremselinjen. Og han har inderbane i den næste 2 han skal mene det nu, Mikkel, fordi ellers så tror jeg faktisk godt, at Chris han kan lukke den af her. Chris kommer fint tilbage. Ja, det er en rigtig fed fight, de har her. Ja, det er det. Det var ærgerligt, men godt kæmpet af begge to. Flot kørt af Chris. Ja, det må man sige. Det er godt kommet tilbage af Chris, da de fleste ville nok bare have bakket ud og sagt, om det var den plads. Men han kæmper godt tilbage og gør, hvad han kan for ligesom at få en podium med hjem. Ja, det giver også et boost, fordi at nu har de jo brugt dæk på at have fighten her, og nu skal Mikkel givetvis lige bygge noget op igen, sådan at de ikke er overvarme. Ja, man kan sige, at de vil selvfølgelig blive overvarme, men det er et ret holdbart dæk, vi kører på, så de kan holde flere løb. Så det er ikke et problem med dækslid, kan man sige, men selvfølgelig temperaturen. Så du mener godt, at han kan egentlig holde hagen på, og som man siger, det burde han kunne i hvert fald. Poweren på. Det burde han kunne. Ja. Men prøv lige at se nogle linjer, de er ude at vælge her. De er jo helt inde på midten af FDM Jyllandsringen, og dem bruger man meget, meget, meget sjældent. Så de er virkelig i hård kamp. De er inde og blokerer for hinanden. Det er rigtig fed racing. Ja, det er godt nok helt fantastisk race. De gør hvad de kan. Den er dyb, den der. Det lykkes heller ikke. Det var moden kørt af Mikkel. Han forsøger, men tager alligevel godt at gå på bremsen. Hvor at, i stedet for at tage Chris med af, så en lille cadeau der. Det kan godt være, at der lige skal sendes en vingummi-bamse bagud. Ja, det må man sige. Det var et modigt valg for Mikkel, men han vælger også, og nu har vi Steven Jones, der bliver
overhælde med en omgang her. Ja, altså nu har vi et af de her, og det var egentlig ikke for at ødelægge vores talestrøm der, men det var lige den her backmarker, som er et af de største problemer, man har. Det her med, at man skal til at opløse sig selv, og det kan man altså bare ikke. Nej, det er svært at være backmarker i sådan en situation. Man kan sige, at Steven er en ny chauffør her, så han skal også lige lære tingene. Helt sikkert, han skal, og han gjorde heller ikke noget forkert, men udfordringen er jo så, at Mikkel ligger midt i en kamp her. Ja, lige præcis, og Mikkel tabte lidt luft op til Chris ved det der. Ja, nu ser man ikke kan komme tilbage, det tror jeg godt, Mikkel han kan. Han er hurtig chauffør, han tror på sig selv, så og så er det også sofa-racerkører, som vi kalder os her. Det er, nu er det jo egentlig her, Mikkel teoretisk, han skal udnytte den fart, han har nu. Fordi han skal køre derop, og som Daniel Ricciardo, han siger, læg det stamp and post it. Han skal køre derop og køre forbi ham. Ja, fordi hvis han kan hente ham nu, så kan han også køre forbi ham. Ja, altså hvis han kan hente ham igen nu her, så er det jo fordi, han er markant hurtigere, og som du siger, så skal han bare forbi første gang. Det der med at lægge sig op og så følge de andres linjer, det bliver det kun langsommere af. Præcis. Men her har vi Nikolaj Hansson og i første nævns og på tredjepladsen fortsat Chris. Prøv lige at se, hvad der sker her, ikke også? Et fantastisk dronebillede. Men der igen nødt til at vise respekt, selvom hullet det egentlig er der med brug af lidt køb. Ja, de er meget respektfulde der, og man kan sige, de sænker også sig selv lidt ved at køre på den måde, for de er helt over at køre de helt snævre linjer, hvor de ingen fart får med igennem svingene, men det er fantastisk race at se på. Men det er de jo nødt til for at få svar på hinanden. Ja. Og nu kommer Mikkel jo op igen, fordi at de tog de snævre linjer før. Men det er her i min optik nu. Nu er han deroppe, nu skal han blive i akslen, og nu skal han line den op hele vejen ned langs. Ja, helt sikkert. Nu skal han forbi så hurtigt, som han kan, så han har sin egen linje og sin eget flow. Fordi det dræner hans fart, hans speed, og flow. Fuldstændig enig Mikkel. Lad os se her, hvad Mikkel han får brudt op. Bliv bagaksen her, og så gearskifte på. Så ikke blive lukket ind her, nu er der en backmarker samtidig. Hold på, og så Chris, han skal jo så bremse meget sent nu. Ja, kan Mikkel bruge Nikolaj her måske? Og trække sig med forbi her, det. Men han ved godt, at han kan måske ikke snævert gå ind og lukke den af, fordi så koster det ham en snortur. Og igen, jeg tror, han er forbi her. Han er forbi, ja. Flot overhaling. Flot overhaling udenom, som man ikke ser ret til det sving. Ej, den kræver, man har spændt selen. Ja, Mikkel han var helt inde på den snævre linje der, for at prøve at forsvare sig på Chris. Og Chris tilbage igen, det er rigtig fed racing. De kører godt nok tæt herude. Det er det, og her skal Mikkel jo, nu prøv at se igen, nu mangler han farten, fordi nu bliver højre til venstre. Ja, men den her gang giver han altså ikke så meget plads. Nej, men han lukker ham ikke. Nej, der er stadig plads nok. Lidt kontakt der. Der er stadig plads nok, den. Men jeg er enig, men fedt at se, at der bliver ikke lukket hårdt af. Nej, det gør det ikke. Det er sin egen speed, er egentlig det, jeg gerne vil frem til. Ja, de har igen respekten for hinanden derude. Det, helt sikkert. Altså, det er rigtig vigtigt at have respekten for den anden, når man ikke bare går ind og lukker af sådan. At det ødelægger en masse motorsport. Selvfølgelig er det super fedt for publikum at se på, men det her det er da 1000 gange federe at se på. Det er meget federe, det her. Det er race. Det er væddeløb. Det er rigtig race, det her. Det er ikke bare sådan, eller er det kun at miste? Ja, det er rigtig race, det må man sige. Carsten har fået lavet et fint hul derude. Ja, og vi skal huske Carsten her, selvom, men det er jo sådan, at hvis man gør det rigtig godt ude i front, så bliver man nogle gange lidt glemt. Og det er måske ikke helt uvildt, men Carsten Lauritsen er altså flot i front. Ja, det må man sige. Han har udnyttet, at de andre lægger kæmper lidt, så han kan trække hullet lidt stille. Ja. Det må bare sige, at det så til, at han var på vej op til en ny backmarker her. Og det er det her med de her backmarker og de blå flag og så videre, at det kan altid koste tid, og de er rigtig dygtige backmarker, og ikke fordi det er fedt at være dygtig til, men sådan er det nogle gange, når man kører forskellige klasser sammen. Ja. De er rigtig dygtige, de ved lige præcis, hvor man skal lukke forbi. Ja, lige præcis. De ved, hvor det koster dem mindst tid, og det koster den overhældende bil. Den overhældende, ja, lige præcis. Ja. Og så det så ud til, at de fik fin plads der. Det er en ejer, de kommer op til her nummer 206. Jeg tror, det er Carsten Nielsen, der kører den. Eller er det... Nej, det er nok Claus, der kører den denne weekend. En rigtig fin kørsel her. Ind i bremsezonen her bag ved Nikolaj Hansson her. Og vi ser Mikkel, han går med ud i højre sving her. Og nu bliver det svært. Lige den der, fordi der begynder vi at krydse ind i ideallinjen. Ja, og det men det tager flag her til Carsten Lauritsen. Ja, rigtig fin hit for Carsten. Han hang lidt bagefter i starten der, men han kom godt tilbage, så det er rigtig fint. Ja, og her har vi altså resultatet fra heat 1, og flot i 7-klassen, der var det altså Carsten Lauritsen på en førsteplads, Nikolaj Hansson på andenpladsen, og Mikkel Holt, der fik så kørt flot op på en tredjeplads. Og her ser vi resultatet fra Arion-klassen, og nummer 1, det blev altså Holger Wilk, som fik så kørt op efter en snortur og vinder heatet. Andenpladsen, det var Kim Sunesen og Loke Busch. Carsten, du var ude i hårdt heat herude, og det var dig, der trak det længste strå mellem alle dem, der pressede dig bagfra her. Prøv lige at sætte dine egne ord på din oplevelse af det. Jamen, nu Jyllandsringen har altid været lidt et problem for mig, så jeg tror faktisk, det er første gang i de 11 år, jeg har kørt, jeg vinder her. Så jeg er utrolig glad for den her, og jeg var også presset.
og døje lidt med varme bagdæk og alt muligt andet. Og, ja, da starten går, og Mikkel foran var ikke kommer afsted. Jeg havde egentlig bestemt mig for at gå højere om, så beslutter jeg at gå indenom i stedet for, fordi jeg havde også en konkurrent bagved, jeg vidste, at det ville få efter. Og det var lige ved jeg var lige ved at ramme ham, men jeg kom forbi. Og så blev det jo lige lidt slåssen. Men det var fedt. Altså det hele det kørte, og bilen kørte, som den skulle og sådan noget, så er det bare at hænge i. Jo. Ja, nu skal det ikke være nogen hemmelighed. I elsker at stikke lidt til Mikkel, som står bag mig her og står og laver fakter til dig. Ja. Bare lige for at sætte dig lidt på kollisionskurs, når han ikke kan gøre det på banen. Ja. Carsten, er det bare en fed følelse at slå Mikkel? Det er bare dejligt. Det er rart nok, fordi han er hurtig. Når tingene ellers lykkes og fungerer for ham, så er han faktisk pisse irriterende. Men sådan er det. Han er hurtig, og altså nu var det rart at have slået ham i en reel fight. Det ville have været sjovere, men jeg kan jo se, at han kom bagfra. Så han kom opad, og han hentede ret hurtigt, men heldigvis nåede han ikke op, kan man sige. Så det gik. Nu må vi se i næste løb, skal jeg jo starte bag ved ham. Så nu må vi se, hvordan det går. Der skal jeg starte 8, fordi vi vender de 8 forrest. Så der får jeg lidt at slås for at komme efter ham, hvis han ellers husker at starte i første. Ja, jeg skulle lige til at sige, hvis ikke han ståler, så presser han nok ikke. Lige nok, ja. Så det krydser vi fingre for. Ser frem til løbet. Det var i hvert fald skægt, selvom det var hårdt. Så når man slutter sådan der, så kan man ikke andet være tilfreds. Fra en pole til langt nede. Man skal ikke starte i anden gear. Jeg har ikke gearindikator på, så jeg ved faktisk ikke, hvad gear. Det er sådan et gefyl. Jeg troede, jeg var i første. Når starten går, så sagde de bare, huk! Så holdt jeg stille. Så kunne jeg bare se bilerne, der har kørt. Så pænt, som jeg prøver at starte, så får jeg stå igen. Prøver jeg igen, og så er jeg jo nærmest sidst. Så må man jo bare i gang. Ja, fordi jeg kunne se, at du var meget tæt på en stål i starten, og det gik jo rigtig, rigtig stærkt omkring ørerne på dig. Hvordan samlede du det hele sammen igen og fik lidt fart på? Så er det jo lidt ligesom, når vi tager en tur i racehall. Jamen, så skal vi bare starte sidst, for der er lidt at køre for. Så nu var der noget at køre for, så måtte man jo bare i gang med at tage dem en efter en. Og så man kommer så sådan relativt hurtigt op til de førende deroppe, ligger på den der 4. plads bag ved Chris. Men altså, når de ligger der, de ligger slipstream med hinanden, så det er utrolig svært at lige at finde og komme forbi. Så mig og Chris, jeg tror, vi havde flere gange, hvor vi nærmest stod med hele hesteskoen og hele vejen ind til et nyt stykke, hvor vi bare kørte side om side, ikke? Men til sidst, så lykkedes det lige at komme forbi, så jeg så på en 3. plads. Og det er så den, jeg holder hjem. Det er okay, det er godt nok. Jeg kan jo kun være tilfreds, når man nærmest er sidst, og så slutter 3'er. Hvad skal der ske her efterfølgende? Jamen, nu skal jeg lige ind og banke med sig selv i hovedet ind i væggen, og så må vi gøre klar til næste heat. Så skal vi jo starte lidt længere ned i 5 eller sådan noget. Så det er godt nok. Så det bliver med det store smil, når vi kommer tilbage her til efter næste heat. Ja, nu er jeg øvet i at starte længere nede. Nikolaj, en hård fight derude, må man sige. Hvordan oplever du det? Jamen, jeg kommer egentlig okay fra start, og synes, jeg har god varme i dækkene, så jeg starter egentlig med at komme foran Carsten, hvor Mikkel han ståler starten. Så jeg kører et stykke tid, men så begynder mine bremser at drille, og så måtte jeg lukke dem forbi. Så kørte jeg kun og bremser med gearkassen resten af vejen. Så jeg holdt en 2'er, det var fint. Det var fantastisk. Du virker umiddelbart godt tilfreds, og det lyder lidt mere som en arbejdssejr, har jeg lyst til at sige, end så meget andet. Jamen det var det også. Jeg har ikke fået kørt særlig meget den her weekend her, fordi i går der smadrede jeg lejerne i bagtøj, så det skiftede vi her i går eftermiddag. Så jeg har ikke fået kørt så meget, som jeg gerne ville. Så ja, en arbejdssejr, som du siger, det er fedt. Hvad skal der ske i næste tid? Jeg skulle gerne op og have en 3'er, går jeg efter. En 3'er. Vi vender jo rækkefølgen rundt, så jeg starter jo længere ned, så en 3'er går jeg efter. Ja, fordi I går ud, for dem som ser med her, I går ud på reverse grid nu her, ja, så den skal virkelig arbejdes op. Og hvor langt er det, I vender reverse grid, kan du huske det? Det er de første 7'er vender, så kommer langt ned. Nikolaj, igennem hele heatet, der lå I faktisk og kæmpede meget, meget hårdt, og du havde nogle udfordringer med dine bremser og så videre. Prøv lige at tale os igennem hele dit syn på den fight. Jamen, jeg ligger egentlig godt med Carsten i et godt stykke tid, da han kommer forbi mig, og så ligger Chris bagved, og så kan jeg se, at Mikkel ligger bagved Chris, så Mikkel er egentlig godt nok med, og kommer også forbi Chris. Så de ligger og kæmper lidt, og det giver måske mig noget plads til at følge Carsten lidt, men jeg har simpelthen ikke bremser til at følge ham. Og Chris kommer tæt på et par gange, Mikkel kommer tæt på et par gange, men jeg holder min anden plads. Men hvordan er det, når du egentlig, du egentlig må erkende, og du egentlig bliver opmærksom på, at jeg har ikke bremserne til at kan være med i den her kamp her? Hvad gør du, og hvad tænker du? Jamen, jeg tænker, jeg skal bare have det her til at holde hjem, og så jeg prøver at fylde så meget, som jeg overhovedet kan, da Chris kommer tæt på, og det gør jeg også, da Mikkel kommer tæt på. Så kører brede linjer og bremser langt ned, og ligesom prøver at få deres fart ned, så jeg kan komme ordentligt rundt og komme ud af svingen på den hurtigste måde. Programmet præsenteres i samarbejde med Hankook Competition Tires.
DAF og Pedesmykker, Arion Racing Scandinavia og hornslethshop.dk. Programmet præsenteres i samarbejde med Hankook Competition Tires, DAF og Pedesmykker, Arion Racing Scandinavia og hornslethshop.dk. Og vi er så småt ved at gøre klar til anden heat her på FDM Jyllandsringen til Nordic Anti-Rust-finalen. Og Mikkel, lad os se, om vi får spændingen. Ja, det håber jeg, vi gør. Jeg håber, vi får lige så fin heat som i første. Der går starten i hvert fald. Prøv lige at lægge mærke til 201 der, Mikkel. Ja, Kim Sunesen, han får simpelthen stålet bilen. Han laver en Mikkel, kan vi vel godt kalde det. Ja, det tror jeg ikke, der gør noget, vi lige siger. Men i hvert fald så var det Kurt Jebsen ude i front efter den reverse grid, der er holdt i pole. Lad os se, om han kan holde den. Ja, han kommer fint start. Der kommer han for tidligt på gassen og spænder simpelthen af. Det var ærgerligt. Og her er vi altså ombord med Holger Wilks, der er på vej ind i hesteskoen. Mikkel Holk kommer fint på udvendig side der. Det var tæt på det der. Og havde det været i udlandet, så er det ude på Astroturfen, som det hedder, det der grønne bemalede noget, der som regel ligger uden for Køben. Ja, Mikkel er jo helt af banen der, sådan set. Rigtig tæt kørsel, må man sige. Men en ting er, at vi fik jo fantastisk heat i det forrige, og virkelig fede kampe, og nu har vi vendt griden om, Mikkel. Ja, vi har vendt top 8 i 7'er-klassen, og det plejer at give nogle rigtig gode fights. Vi har Asger Thierry, han kommer lidt hurtigt på gassen også, og får spundet rundt der. Og der går den også i stå. Og han får den altså i gang. Flot. Får den i gang igen og kommer fint afsted. Fin racerbil det der, når man lige får blikket indenfra. Og så ser vi altså her Kurt Jebsen på vej ud efter sin afkørsel. Ja, det så ud til, at han har været baglæns ind i barrieren der. Ja, den er ikke rar. Mikkel på udvendig side af Carsten Lauritsen, og for at citere ham, det tror jeg ikke rigtigt, man kan på tv, så håber vi ikke, at Mikkel er rigtig irriterende. Så har vi sagt det på en pæn måde. Ja, det så ud til, at Mikkel var en lille smule irriterende der. Ved at prøve på overhale, men lad os se, hvordan det går. Ja. Og var det bare lige mig, der hurtigt skimmede en safety car, der var på vej ud? Det så sådan ud. Der var en safety car på vej ud af pitten. Det gjorde jeg forklart op, ja, den kom der. Det er nok på grund af ulykken med Kurt Jebsen. Og hvad sker der lige her? Nu sidder vi og vinker til hinanden. Ja, det ser ud til, at de har lyst til at vinke lidt. Må ikke der holder et eller andet dernede, eller ligger noget. Det er simpelthen for at advare bagved det tror jeg, det var. Ja. Men ind under safety car her, og nu er det jo sådan, at vi har talt lidt om de her dæk her, men der er også lidt med vægten. Ja, altså man kan sige, dem med de små motorer, altså dem der kører med Yamaha 1-motor, de har en noget lavere vægt, der vi kører med en vægteffekt. Og så har vi de tunge biler, dem der kører med de store Suzuki Hayabusa 1300 motor og Kawasaki 1400 motor. De vejer noget mere, så de belaster også dækken hårdere, derfor får de ofte nogle varmere dæk sidst i løbet. Ja, og så er der jo en stor forskel på, hvordan og hvor voldsomt man skal køre og varme dækkene op. Og her ser vi altså det grønne flag. Nu bliver det altså givet fri fra safety caren igen her. Og 147 i front. Ja, vi har Lars helt ude i front. Ikke en position, vi ser ham lige så ofte, men jeg håber, han kan vise godt resultat her. En stor kontakt mellem Preben og Mikkel. Hvor er han heldig med, at højre forhjul det stadigvæk sidder på? Ja, det må man sige. Det ligner faktisk en rimelig hård kontakt. Stor bremsfejl fra Carsten Lauritsen her. Vi har... meget snæver linje. En overhaling. Rigtig fin overhaling. Ja, det er stærkt kørt, det der Carsten. Han tror virkelig på det. Ja, det må man sige. En lille powerslide også. Han går til den, han vil gerne op og vinde igen i det her heat. Ja, og det var jo sådan, at det er 11 år siden, at han mente, at han sidst havde vundet her på FDM Jyllandsringen. Ja, så det vil også være flot for ham at få 2 i en weekend. Han er kommet godt fra start, efter de har vendt gridden. Mikkel, han havde et mesterskab, han skulle ud og køre, nu siger jeg havde nærmest i datid allerede, men han havde et mesterskab, han skulle ud og køre i sidste gang, og lige nu der er han underpræs. Ja, altså han havde en teoretisk chance for at stadig være med i mesterskabet. Den forsvandt nok lidt i det sidste heat, men han gør stadig, hvad han kan for i hvert fald at komme op på de første 3 pladser i mesterskabet. Ja, igen en bremsefejl her. Holger Wilsk. Vi kigger ud bagved her, men nu får vi altså ud på langsiden her, og måske lige lidt stabilitet på feltet her. Carsten Lauritsen, han er på en mission, og han ligger lige nu bag ved start nummer 147, som er ved at blive udbremset. Lars Henriksen her. Kan han svare igen, Lars? Han gør i hvert fald, hvad han kan. Han har en god fighter-ånd, så man ikke han gør, hvad han kan deroppe. Der har vi det, jeg vil kalde stortalentet Martin Buch. Ja, han gør i hvert fald også, hvad han starter langt nede bag, han starter helt ned som 13'er i det heat, så han også kommer godt med fra start, må man sige. Og mens vi lige er med dronen rundt her, så begynder han allerede nu at lave hullet, Carsten Lauritsen her. Ja, det ser ud til, at han har fundet opsætning den her weekend. Han kører rigtig stærkt derude foran, og allerede ved at lave hullet, ser vi Martin han prøver at lave en overhandling på Mikkel her.
se, hvad han kan gøre. Det ser ud til, at de har fået styr på bilen. Ja, det må man sige. Der har været nogle problemer, nu spørger jeg lidt søgende. Ja, altså han har haft, i under tidstagningen sat han motor, og i det første heat sat han en kobling, så det har været en weekend op ad bakke for ham, må man sige. Ja, og der kommer indbremsningen. Lad os se, om den holder vand. Det gør den. Der er bid i dækken hos Martin Buch-Bertelsen her. Det så rigtig fint ud. Får lige resten af situationen her fra Mikkels førerhus. En kontrastyring her, mens vi forsøger at finde linjen ind på langsiden. Og der sker noget hernede, Mikkel. Ja, det ser ud til, at Carsten han er ved at tage en forskærm. Den er åbenbart gået løs. Jeg synes ikke, jeg har set en kontakt fra ham, men... Nej, den er jo lidt risikabel. Han ligger i føring lige nu, og der er jo også noget, der hedder Toyota-flaget oversat til teknisk defekt. Ja, altså det er der jo helt sikkert, så man kan for hans egen skyld må man håbe, han smider den hurtigt. Ja, det. Vi har Preben, han ligger også godt til her og prøver på at komme op på Chris Juel Jørgensen her ved Loke, der ligger imellem i en fin Iron her. Loke er den førende i mesterskabet, i Iron-mesterskabet på det tidspunkt, så... Ja, og lige nu der er han altså under tryk her, og prøv lige at se... En bremsefejl for Preben der lige gør, at den går sidelands. Så Martin kommer også fint med. Ja, rundt om Loke her, og han lægger fint pres på Preben. Prøv lige at se, hvor meget sidelands den kører der med bilen, hvor meget den dogwalker helt. Ja, den krabber nærmest. Ja, jeg ved ikke, om der er en eller anden defekt på bilen der. Men det ser i hvert fald ud til, at den kører noget sidelands. Her har vi med Alfred, han lægger også fint pres på rookie i den her sæson, men er kommet godt med. Ja, undskyld Mikkel, jeg vil ikke få afbryde dig, men det er altså Preben Jacobsen start 160, vi lægger lidt mærke til her. Prøv lige at se, den krabber, som den krabber. Ja. Er det en brækket bagaksel, har jeg lyst til at sige, en knækket bagaksel svingarm? Ja, det kunne godt ligne en brækket trailerarm. Bærarm eller noget i den dur. Det kunne godt se sådan ud, ja. Hold op, prøv at se, som den krabber hele vejen. Nej. Og det værste, han kører jo hele sidelands ned ad langsiden. Ja, det ser godt nok vildt ud, det der. Men prøv lige at tænke, hvis den tager ved, altså så tager den altså til højre, den der. Ja, så kommer den til at spænde rundt. Ja. Og se, Alfred er i hvert fald ikke tilfreds med logoet der. Nej. Fint lille... Og måske igen, hvis man skal citere John Nielsen lidt, it's racing. Jeg synes ikke, der var så meget lige logo gjorde forkert der. Nej, det synes jeg heller ikke. Han går fint ind og lukker, og det er helt clean. Der er en bremsefejl nede for Holger der. Her har vi Nikolaj på Mikkel. Nikolaj kom godt med i fighten igen her, og helt op i smækken af Mikkel. Også en, jeg synes, der gør det rigtig godt, Nikolaj Hansson. Virkelig en hurtig chauffør og virker velovervejet i mange af de ting, han gør. Ja, det må man sige. Når tingene spiller for Nikolaj, så kører han rigtig, rigtig stærkt og med helt op i toppen. Ja. Og det så vi også i sidste heat, ikke? Selv med defekte bremser kunne han stadigvæk. Jamen bare det, man udtaler, at man har muligheden for at styre den på gearkassen hele vejen rundt, det er altså voldsomt her. Her ser vi Kim Sunesen, som er udgået af heatet, holder ude på græsset. Kører fint ude i midten, for ikke at lave den allerstørste gule flagzone. Ja, så jeg nævner, at ligger stadig helt oppe i gearkassen. Martin er kommet forbi Preben nu, og se Preben, han kæmper virkelig med den der 160'er der. Ja, men jeg vil egentlig sige, at han holder da dampen op på lokomotivet, fordi at, det er da ikke, fordi han bakker af. Til trods for, at den går krabbegang ned ad langsiden med små 200 km/t. Nej, helt vildt. Han gør, hvad han kan, og vi kan se, Carsten han har smidt forskærmen nu, så det ser ud til, at han ikke får teknisk defekt på. Ja, og det er hvilken redning. Altså, men Mikkel her kan vi så se på hans højre forskærm. Han skal passe på, at det ikke begynder med det samme. Ja, Mikkel, det så vi under kontakten, han havde tidligere, at forskærmen gik løs. Ja, inden vi er Alfred igen her, og får taget en meget bedre linje, så nu skal han gerne kunne suge sig helt op til forankørende her. Ja, han gør, hvad han kan for at komme forbi logo, må man sige, men han har ikke formået det endnu. Man kan sige, at Iron er også en lille smule hurtigere på de lige stræk, så den burde også være hurtigere i svingene. Men Alfred, han gør virkelig, hvad han kan for at komme forbi logo her. Nu skal han bremse en lille smule senere her, så tror jeg, han har ham. Han har i hvert fald lagt godt op til det. Fair nok. Han får ham snydt til go-kart-køren Alfred. Der var en bremsefejl for logo, sæt ud til... Loke, han kigger nok lidt for meget i spejlet for at holde øje med Alfred, og derfor laver han bremsefejl. Rigtig fin kørsel for Alfred, må man sige. Han lægger fint pres på. Ja, som nævnt, han er altså tidligere go-kart-kører Alfred, så der blev legnet tricks op. Ja, det må man sige. De der tidligere go-kart-drenge, de kan noget. Der sker noget her for Holger Wildt. Og så ser vi Holger med en bremsefejl på vej ud på langsiden, ser det ud til. Den lige spænder rundt. Så er det Nikolajs tur til at lægge pres på Loke heroppe. Og igen, prøv at se kæmpe forskel på linjen her. Der er altså udfordringer her. Se ud til, at vi får Holger afsted igen. Godt reddet det der Holger til trods. Ja, det må man sige. Han kommer fint ind på banen. Og holder sig ind til venstre her. Og holder sig fint væk fra ideallinjen. Ja, lige præcis. Ned ad langsiden det gik igen. Og tilbage hos Loke og Nikolaj Hanssons kamp her. Ja, de kæmper stadig derude. Nikolaj ser ud til, at han lægger fint pres på Loke nu her. Og jeg tænker også, at vi får en overhandling.
Nikolaj er en rigtig, rigtig hurtig chauffør, når tingene spiller, så det ser det ud til, at det har gjort den her weekend, i hvert fald indtil videre. Så. Ja, nu er han kommet lidt ud i fri luft, har jeg lyst til at sige, Alfred her. Ja, det ser ud til Alfred. Han har fundet et fint hul her, og nu skal han egentlig bare indhente Preben Jacobsen deroppe, som havde lidt problem med bilen, må man sige. Meget. Og fint fight ude foran. Men den stadigvæk holder. Ja, det er imponerende, og det er imponerende, at han stadig kan køre den derude, selvom den ligger. Den må ikke være sjov at køre med 200 km i timen ned. Nej, og så har vi lige en udsigt til William Pedersen her. Ja, vi har William, som også er en rookie denne sæson, som har bygget bilen selv der. Det er en rigtig fin bil, han har fået bygget der. Og Carsten, han ligger bare og hygger sig ud foran, ser det ud til. Ja, altså han har lidt luft her. Nu kan han så selvfølgelig se, at der er en bagvedkørende, der går ud og lige og gør sig bemærket. Ja, der bliver kæmpet lidt imellem Lars Henriksen og Chris Juhl Jørgensen, så Chris han kommer fint indenom her. Men Lars han kæmper tilbage. Han har ikke opgivet den der anden plads endnu. Han gør var det fedt, at både Chris og Lars hænger på og holder på. Ja, det må man sige. Det er rigtig fin kørsel fra Lars deroppe, det må man sige. Og Chris også rigtig godt kørt. Og vi igen tilbage på Alfred. Det lyder som om, det var lidt hjulspænd der. Ja, den tog mange omdrejninger. Ja, og så ser vi Holger gå ind om Claus Madsen. Nej, der er nok til, at han kan skyde igen. Nej, han trækker simpelthen direkte fra. Ja, han får hurtigt banket hul der. Ser det ud til Nikolaj. Han nemt laver en overhaling på Nikolaj her. Ned ad langsiden her, og spændende bliver det, om Carsten skal udfordres. Ja, for enden af langsiden her. Det ser ud til, Chris han har indhentet. Det ser ud til, at han har fået fart i bilen nu her. Og det er jo det her igen med dæktryk. Altså, motorsport på asfalt er jo meget snakken om det sorte guld. Altså, ikke mig selv, men dæk. Ja, det må man sige. Det er jo altid dæk, når vi snakker om det. Er jo dækken, som er den eneste kontakt til asfalten, kan man sige. Så det er jo et af de vigtige elementer på bilen. Ja, det er det. Og justering i dæktrykket, ikke også? Fordi det er også en klasse, hvor folk de er så venlige og tale meget åbent om, hvad det er, man gør. Ja, så dæktrykket kan jo også være relativt ens, som man kører. Ja, det er det for mange af bilerne her, er det meget ens, fordi som du siger, folk er åbne om det, og der er meget støv på banen. Der var lidt ild der. Det var der faktisk. Rigtig fin ildkugle der. Jeg tror simpelthen, det var olien på banen, der gik ind i. Heldigvis ikke ind under bilen på nogen, eller ind under bilerne. Nej, det så det ikke ud til. Men, ja. Men det er en klasse, hvor vi snakker meget om dæk og dæktryk, og meget åbent omkring det. Her er vi med Asger Thierry. Ja, der er jo en udfordring der for Nikolaj Hansen. Det kunne det godt se ud som. Ja, fordi der er farten taget helt af her. Fuldstændig, ja. Med Asger her, han kommer fint rundt. Ja, fede linjer og kig. Ja, det må man sige. God lyd fra Honda-motoren. Nå, Chris han arbejder så stadig lidt. Han har altså ikke fået helt fri nu, Carsten. Nej, det har han ikke. Chris, han holder ham silen op, det må man sige, og Lars er altså heller ikke tabt nu. Han hænger også stadig på dem. Vi så også lige Martin Buch, der kom dernede bagved. Men læg mærke til, at en ting er, at der bliver kørt rigtig godt race, men læg mærke til, hvor tæt det er. Ja. Prøv at se, det er hele tiden, de er på et eller andet hele tiden. Lidt broadsiding der, for Carsten Lauritsen ligger og åbner næsten hele døren her. Ja. Så nu skal han ind og lukke af, samtidig skal han ikke sacrifice eller offer, undskyld. Det højre svinget, der kommer nu her, og holde Chris bagved, det er jo fantastisk race. Rigtig fed race. Og ved Alfa, han er næsten oppe ved Preben Jacobsen nu her. Du kan se, den sejler stadig rundt, den der 160'er der. Jamen, den bedrift, Preben han laver her, det er jo helt imponerende. Men igen sådan... jamen, det er det, han redder den. Hold da op. Det der, det må man altså bare sige. Den får han, den der. Ja, det må man sige. Det er et flot kørsel. Den ene fejl på 4 omgange, 5 omgange. Ja, det er flot kørt, det der. Rigtig flot. Men læg lige mærke til, at han lægger altså tryk på stadigvæk. Nej, undskyld, det var Chris, der lavede tryk på Carsten. Så er Asger, han er oppe og lægger tryk på Mikkel her. Der bliver parret ud. Du må gerne gå forbi. Gå på den side. Sikke en gentleman. Har Mikkel måske også en teknisk tilfælde. Har vi Lars, han går efter den, eller hvad? Det var langt hentet. Den var lidt søgt, men altså, han viser, at han er der, det må man sige. Altså, og han lægger pres på Chris, og Chris lægger igen pres på Carsten. Det er blevet tæt her på de sidste omgange til... Men altså, tag i betragtning af, at på mine noter, der står der, eller han udtalte det også selv i interviewet tidligere, 11 år siden, at han har vundet et løb her. Nu kommer overhalingen. Altså, nej, ikke helt. Respekt. Så vil jeg sige, at... det er altså svært at gå ud og virkelig vise, at man back-to-back kan vinde motorløb. Det er altså helt imponerende. Ja, det må man sige. Han gør... Det kan altså noget, det der. Det synes jeg, han virkelig har ramt setup i den her weekend, for han kører virkelig stærkt derude, Carsten. Det må man altså bare sige. Og Lars, han har altså ikke givet op endnu. Han hænger stadigvæk på, og vi ser også Martin, han kommer tættere på dernede.
Ja, og så er der så ikke mange omgange tilbage her i anden heat i Seven og Iron Racing. Nej, men Lars er ikke helt vant nu. Han gør, hvad han kan. Han kæmper stadigvæk her, og lad os se, hvad det bliver til. Om han kan komme forbi Chris her lige i de døende sving her. Ja, det er et svært sted på banen lige nu, fordi at man skal være noget tættere på, fordi lige nu, der går vi altså op på langsiden til målfladet. Ja, og vi ser Carsten Lauritsen vinder her, det er en rigtig fin kørsel for ham. Og en lille taktisk genistreg fra Mikkel her på falderæbet, det kan vi godt give ham, fordi han sparer en omgang nu. Ja, det må sige. Hvis bilen ikke kan holde til mere, så er det jo mere at forstå ved tid, kan man sige. Så god taktik for Mikkel der. Men flot kørt i hele det her Seven og Iron Racing Heat 2. Altså, Asger kører over stregen, han kommer op på en flot andenplads. Han starter rigtig langt nede, så det er en rigtig godt kørsel for ham også, må man sige. Ja, og her mens flaget i vej over Jyllandsringen ser vi resultatet fra Heat 2. Det er altså lige nu, der er det Carsten Lauritsen, der bliver 1'er, og Chris Juel Jørgensen, der bliver 2'er, og Lars Henriksen efter flot hårdt Heat bliver 3'er. Og her får vi så resultatet fra Heat 2 fra Iron Racing, og rigtig flot kørt af Loco Busch, der slutter på førstepladsen, og rigtig stærkt kørt op igennem feltet af Asger Terje, og tredjepladsen den går til Holger Wilson. Ja, Carsten han har haft en blændende dag, hvad siger du, Mikkel? Ja, det må man sige, det har været en rigtig stor dag for Carsten her, få 2 heats her endelig efter 11 år, det er rigtig flot. Hvordan har det været? Vi starter lige herovre. Jamen, det har været en fantastisk weekend. Vi har haft et par uheld med nogle safety cars perioder og sådan noget, men det har jo været utroligt tæt kørt race og færre race endda. Og man sige, jeg mødte et par stumme ude på banen her, det her sidste heat her, men det var også, hvad der var. Og der var olie på banen også fra nogle tidligere heats, og det gav en udfordring. Jeg var så tæt på at komme forbi Carsten, men jeg kunne simpelthen ikke tage ham nogen steder. Jo, men jeg er egentlig rigtig godt tilfreds. Det er lang tid siden, jeg har været på podiet, så det er godt lige at prøve igen. Og så er det 3 fra samme team. Det er jo super fedt at stå sammen med de 2 andre her, ikke? Så jeg er enormt glad. Ja, det bliver en fest på vej hjem, det må man sige. Carsten, du sagde tidligere, at det har gået rigtig, rigtig godt. Fik din første sejr i dag, og nu står du altså øverst. Prøv lige at fortælle det. Ja, jeg var lidt heldig, startet 11'er, og så var jeg sgu lidt heldig på de første par omgange at komme godt igennem og komme godt op. I en enkelt forskærm mistede jeg, men ellers så holdt den. Og så var det bare hårdt arbejde at holde den hjem, fordi de der 2, de var lige i hælen på mig begge 2. Så der skulle slåsses, men det var fedt, det lykkedes. Smiler alle 3, så det virker som om det har været en god weekend, har det ikke det? Jo, det har det. Super weekend. Det kan ikke blive bedre. Det var alt, hvad vi havde for Seven og Iron Racing her til anti-rust-finalen på FDM Jyllandsringen 2025. Husk nu, at du også kan se alt fra vores C1 Scandinavian Cup her på kanalen. Tak for nu. Programmet præsenteres i samarbejde med Hankook Competition Tires, DAF og Pedesmykker, Arion Racing Scandinavia og hornslethshop.dk.